I den her video, der vil jeg vise, hvordan at vi får samlet masker op pænt her rundt langs bunden på vores honeyclots fra Petit Knit, og hvordan vi får startet op på det her netpatent. Lige starten på den her honeyclots, den har jeg simpelthen valgt ikke at vise på en pind 2,5 med 2 tråde, så jeg har lavet en lille prøve her, eller en stor prøve faktisk jo, hvor at jeg er på en noget større pind og kun strikker med en tråd, så vi forhåbentlig lidt bedre kan se, hvad jeg laver. Men jeg har altså strikket bunden her. Jeg har lige strikket den sidste pind fra retsiden i det her dobbeltstrik, og det sidder på en 80 cm rundpind. Så har jeg allieret mig med 3 strømpepinde, 2 til at have siddende i mit arbejde og 1 til at strikke med. Og så skal jeg altså have samlet masker op her. Og jeg starter her, hvor mit garn er, langs den lange side her. Og hvis vi lige kigger på vores arbejde her, så har vi en række retmasker her, der sidder ud for masken på pinden her, altså denne her. Og vi skal samle op i hver anden maske. Jeg kører det lige ud sådan her. Så jeg har altså den her maske, der sidder på pinden, og så har jeg masken nedenunder, så jeg vil gerne samle op i denne her maske. Og når jeg samler op, så går jeg altså ind i midten af den maske, der tilhører den her række, ind her. Og så gør jeg det, fordi jeg gerne vil have en god fast overgang her, at jeg lige tager det her ben med os, så jeg altså går under 2 ben. Sådan der. Så springer jeg en maske over, går ind i midten af den næste, men hapser igen det her ben med. Sådan der. Springer en maske over, ind i midten, og hapser det her ben med. Og sådan fortsætter jeg hele vejen ned her langs den lange side. Og så samler jeg den sidste maske op her, og tjekker, at jeg har det rigtige antal. Og så skal vi samle op langs denne her kant. Og det bruger jeg altså en strømpepind til. Og når jeg samler op langs den her kant, så kan I se, at langs her, hvor vi har samlet op, der sidder en række masker her. Og der gør jeg bare ind i den øverste maske her, og samler en maske op. Og så samler jeg op her langs den her kant i hver maske. Så samler jeg lige op i den sidste. Sådan der. Og nu har jeg også det rigtige antal siddende her på min strømpepind. Så skal jeg fortsætte langs den sidste af de lange sider her, og det gør jeg på rundpind. Så der tager jeg altså rundpinden heroverfra og hiver ud, så jeg kan samle op herover med den. Så nu vender jeg lige rundt her, og her der har vi altså også vores opslagstråd liggende, så pas lige på, at du ikke får fat i den forkerte tråd, når du vender rundt her. Og her der samler vi jo op i hver anden maske, og hvis vi lige skal kigge, så kan I se, at jeg har samlet op her. Så den række masker, der ligger lige ved siden af opsamlingen, det er den, jeg gerne vil samle op i. Jeg har den øverste maske her, så jeg går ind i nummer 2, midt i masken, ligesom på den anden side, og låner et ben heromfra. Sådan der. Og så samler jeg bare op i hver anden med et ben heromfra, fuldstændig ligesom på den anden lange side. Så har jeg den sidste maske her på den lange side. Det ser sådan her ud. Og nu er jeg så oppe ved de her masker, der ligger her som sådan noget dobbeltstrik, og dem skal vi altså lige have reduceret. Så jeg smider dem lige ind her på min rundpind, og så tager jeg en strømpepind. Og for at reducere dem, så starter jeg med at strikke 3 ret sammen. Og det gør jeg altså ikke på en eller anden speciel fancy måde. Jeg går simpelthen bare ind i alle 3 masker samtidig. Sådan der. Og ser om jeg kan få garnet med igennem her. Sådan der.
og så strikker jeg 2 masker sammen over resten af de her masker, der ligger som dobbeltstrik. Og den sidste her. Sådan der. Så er vi klar til at gå i gang med netpatenten. Jeg sætter lige en markør her i det her hjørne, hvor jeg lige har sluttet. Det bliver nemlig sådan min omgangsstart, så det er ret dejligt lige at holde styr på det med en markør. Sådan der. Så hiver jeg den her langside, jeg er kommet til, ind på pinden. Og så er det første, vi skal gøre, det er altså jeg er viklet rundt her. Sådan der. Det er at etablere den her netpatent. Så jeg tager min rundpind hernede fra. Og det gør man altså fuldstændig ligesom, når man skal etablere almindelig patent. Vi strikker bare vrang her. Så jeg starter med at strikke en vrang. Og så laver jeg et omslag. Og tager næste maske løst af. Altså jeg går ind i masken, ligesom når man strikker vrang fra samme retning. Sådan der. En vrang. Omslag. Og maske løst af. Sådan fortsætter jeg hele vejen rundt her. Jeg slutter her på langsiden med en vrang. Og så skal jeg op på min strømpepind og strikke videre, så der tager jeg min tredje strømpepind her. Sådan der. Og der starter jeg med et omslag, så jeg lægger bare garnet over min pind, sådan her. Inden at jeg flytter en maske og strikker en vrang. Og når jeg slutter en pind med et omslag, så lægger jeg garnet over her. Og så har jeg jo det her pindskifte, hvor at jeg skal lige have fat i min rundpind, skal lige ind i mit arbejde her. Tager den anden hernede fra. Og når vi så strikker videre, så skal vi bare lige holde øje med, at vores garn det ligger rigtigt. Det skal ligge over den pind, vi lige har forladt. Sådan der, sådan så vi bevarer vores omslag. Og så strikker jeg vrang her i næste maske. Sådan der. Nu er jeg nået hele vejen rundt her med min etablering af det her netpatent. Og nu har vi altså 4 pinde, der skal gentages. Og det lyder mere forvirrende, end det er. I virkeligheden så er pind 1 og pind 3 fuldstændig ens. De starter bare omvendt af hinanden. Og pind 2 og pind 4 er fuldstændig ens. De starter bare omvendt af hinanden. Alle ulige pinde, dem strikker vi fra retsiden af. Og på de ulige pinde, der strikker vi maskerne og flytter omslagene. På de lige pinde, der strikker vi fra vrangsiden af, og der strikker vi omslagene og laver nye omslag. Så den første pind, det er en ulige pind, en pind 1, og I kan se, at jeg har mit omslag liggende over her, som jeg lige passer lidt på. Og der skal vi strikke maskerne og flytte de her omslag, vi har liggende. Så nu sætter jeg lige mit arbejde ind på pinden her, og hapser min rundpind heroverfra, og jeg har stadigvæk styr på mit omslag her. Og så skal jeg løfte den første maske af løst. Og det skal jeg, fordi at når vi strikker den her, så strikker vi faktisk frem og tilbage. Vi snyder lidt, så den her første maske, den strikker jeg ikke. Jeg flytter den bare lige over. Sådan der. Og så skal vi strikke en ret, og den ligger jo her, hvor omslaget er lidt i vejen. Så jeg gør altså lige sådan omslaget, det er den løse, der ligger sådan lige bag om omslaget, så jeg kan få fat i den her retmaske. Eller maske er det jo bare, men jeg strikker den ret. Sådan der. Så flytter jeg omslaget, og så strikker jeg 2 ret. Og igen så ligger den her i forbindelse med omslaget, så jeg skal lige have fat i den sådan under. Og flytter omslaget. Strikker 2 ret. Og flytter omslaget. 2 ret. Og flytter omslaget. Og sådan fortsætter jeg altså hele vejen rundt her, indtil omgangens start.
Så er jeg tilbage ved omgangens start her. Nu. Og så har vi jo den her maske, vi startede med bare at flytte i stedet for at strikke. Og den skal vi altså så have strikket nu. Så jeg sætter lige mit arbejde ind på pinden her. Hapser den herover fra. Og så strikker jeg den ret. Og det var altså den, vi bare flyttede i starten af omgangen, som vi ikke strikkede. Den strikker vi nu. Sådan der. Og så sætter jeg den tilbage på min venstre pind. Sådan der. Og så skal vi altså vende og i gang med en pind 2. Så altså fat i min strømpepind igen. Og på pind 2, der kan I se, at den første maske, der ligger her, den ligger med omslag. Og når vi er på de lige omgange, altså fra vrangsiden af, så skal alle de masker, der ligger med omslag, strikkes, og dem, der ligger uden, skal have et omslag. Så den første her, den strikker jeg maske sammen med omslag ret. Og der er altså mange pinde i vejen her. Sådan der. Så ligger der en uden, den får et omslag og bliver flyttet. Den med omslag bliver strikket sammen med omslag. Den uden bliver flyttet og får et omslag. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt, indtil jeg er ved omgangens start igen. Nu er jeg ved at være tilbage ved omgangens start her på omgang 2. Jeg har den sidste maske her, den ligger her bag min strømpepind, og den skal selvfølgelig have et omslag. Sådan der. Og nu skal vi altså vende igen og i gang med omgang 3. Så når jeg vender rundt her, så er jeg lidt udfordret, fordi jeg har det her omslag, der ligger her. Så den ligger her, og så fører jeg den lige bagover. Sådan der, sådan så at jeg bevarer mit omslag. Så skal jeg fat i min rundpind og skal i gang med en pind 3. Og igen, så starter vi altså med her på retsiden at flytte en maske uden at strikke den. Sådan der. Og vi flytter omslaget midten. Og så går vi i gang. Og så ved jeg ikke, om I kan huske, at omgang 1, den startede med, at der lå en maske her med omslag. Nu starter den altså bare med, at der ligger en uden. Og vi gør fuldstændig det samme som før. Så nu strikker jeg 2 ret. Og flytter omslaget. 2 ret. Og flytter omslaget. Så det er helt det samme, vi gør. Den startede bare omvendt af pind 1. Så er jeg henne ved omgangens start her på min omgang 3. Og der har vi jo igen den her maske herover, vi bare har flyttet uden at strikke. Så den skal vi have strikket, inden at vi vender rundt. Så jeg hiver det lige ind på rundpinden her. Sådan der. Og så skal jeg lige tjekke her, hvad der er maske og omslag. Den, der ligger løst her, det er omslaget. Så jeg strikker masken. Sådan der. Og sætter den tilbage på pinden. Og så er vi altså klar til at vende rundt og gå i gang med omgang 4. Og da vi gik i gang med omgang 2, der lå den første maske med omslag. Nu ligger den uden, så vi gør fuldstændig det samme. Vi starter bare omvendt. Så jeg hiver lige den her lidt væk. Den første maske skal have et omslag, så der lægger jeg pinden ind sådan her. Og flytter den hen. Og strikker den næste maske sammen med sit omslag. Løfter en af med omslag og strikker masken, der ligger sammen med omslag, sammen med omslaget. Så det er altså fuldstændig det samme her på omgang 4. Så er jeg ved at være ved omgangens start her på min 4. omgang, og den sidste, den ligger sådan lidt sjovt her, det er omslaget og masken, der ligger. I kan se, jeg har lige taget en løs af med omslag, så de skal altså strikkes sammen, de her 2. Sådan der. Det var alle 4 omgange. Jeg vender rundt,
Og så er jeg ved omgang 1 igen, hvor jeg tager den første maske, skal lige have garnet om på den rigtige side, løst af, og så ligger den næste maske her jo så i forbindelse med omslag, så jeg strikker en ret og flytter omslaget, og så er jeg ellers bare i gang med 2 ret, flyt omslaget. Så nu skal vi bare strikke de her 4 omgange i en uendelighed, indtil at vores clutch har den højde, den skal have.